så vil I vel ikke have min gave, vel? Selvfølgelig vil vi det. Værsgo, unger. En check, fordi I er de bedste børnebørn. Wow, tak. Dumbbell, det er en check. Du tager den med i banken og får penge for den. Yay! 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 Undskyld! Det er okay. Jeg vil bare have et knus. Brug nu pengene klogt. Hvor meget er den på? $5? Flyt tommelfingeren. $50? 500? 5.000? Åh, 5.000. Vent. $5.000! Lad det regne! Måske skal vi tage til banken og få den udbetalt. Nej, lad os beslutte, hvad pengene skal bruges til først. Tænker I det samme som jeg? Vi bruger pengene på at gøre verden til et bedre sted. Ah, jeg ville have sagt Vegas. Men nu føler jeg mig sådan en... Ja, jeg er så bedre. Jeg vil starte en velgørenhedsfond. Det starter i det små. Her, min ven. Tag den. Vær ikke sky. Alle skal bruge menneskelig nærvær. Nej, ikke mig. Penge er fint, tak. Men det vokser så større. Og på 99 cent. Hvordan går det? Meget behageligt. Hvor pudsigt. For rigtig mange mennesker på planeten har det skidt. Rent faktisk er der rigtig, rigtig mange, der har det dårligt. Hvad synes du om det? Er du stolt? Har du det stadig godt? Hvad er der galt med dig? Giv dem penge! Giv os penge, så vi kan give dem til dem! Gør det nu! Hop af sofaen og gør det! Gør det nu! Min fond vil blive større og større, og den skal hedde Sammenslutning af virkelig, virkelig nyttige mennesker sammen. Det første, vi skal gøre, er at udvide fonden, så vi kan hjælpe så mange mennesker som muligt. Nå, hvor mange penge har vi modtaget? TV-kampagnen indsamlede over $3 millioner. Hvor fedt! Så efter at have betalt for lokaler, mediebudgettet og lønnen til vores rådgivere, så har vi $12.30, som vi kan bruge på humanitære formål. undskyld. $5.29. Jeff købte donuts. Men det er ikke nok! Jo, hvis en fond ikke kan klare sig selv, hvordan skal den så hjælpe andre? Men jeg vil jo bare hjælpe mennesker. Præcis. Så vi må bare tjene endnu flere penge ved at udvide på særlige områder, som bortskaffelsen af giftigt affald. Du skal bare skrive under her. Okay, der er intet galt med bortskaffelse af giftigt affald. Er der nogen, der skal bruge hjælp fra min fond? Måske bare et kram? Hallo? Jeg vil bruge pengene til at få flere penge. Allerførst ved at investere penge i en hel masse højrisikoaktier på børsen. Hvad? Først ved at investere i ting, som giver mig penge, når de klarer sig godt. Hvad? Hør nu. Grådighed minus moral gange ingen empati plus klam slikhår giver alle pengene i verden! Nå! Og når jeg har alle pengene i verden, så skal jeg bare... Tag til Vegas! Nej, ødelæg dem alle sammen. Hvad? Hvorfor? For at bringe mennesker sammen. I min pengefri verden skal du ikke bruge bil for at komme på arbejde. For du behøver ikke arbejde for at få materielle goder. Du behøver ikke at gå med jakkesæt og lade som om du er noget, du ikke er. For alle er frie til at være helt naturlige. Vi spiser ikke kød, vi skændes aldrig, og vi kan umuligt ødelægge noget igen nogensinde. Det bliver et paradis. Nå ja, rovdyr.